Hej Sofie, tak for din mail. Du skriver, at du har fået mulighed for at købe en hundehvalp, som har en meget lyserød næse, og du er bekymret for, om det er sundhedsfarligt, eller om det er tegn på tidlige problemer hos hundehvalpen. Og der er ikke ret meget information at læse om det, og i virkeligheden er det nok fordi, at vi ikke sådan medicinsk set interesserer os for det, fordi det er sandsynligvis fuldstændig ufarligt. Og bare ren og skær tilfældigheder i, hvordan at pigmentpletterne på netop den hund falder. De to sygdomme, som vi typisk snakker om, det er noget, der hedder vitiligo, som er en såkaldt immunmedieret sygdom, hvor at pigmentet forsvinder i store plamager hos hundene. Og det er ikke nødvendigvis nogen farlig sygdom, men det er ikke desto mindre en sygdom. Og det, at det så lokalt kun er på næsen på den måde der, det er usandsynligt. Der vil du kunne se det på andre steder på kroppen også. Og så er det ikke en sygdom, man ser hos hvalpe i den alder. Den anden sygdom, eller tilstand er det måske mere, er, at nogle hunde, når de kommer op i årene, begynder at miste pigment. Og det gælder særligt for eksempel golden retriever og lyse labrador og sådan noget, som får sådan noget afblegning af snuden, hvor den ikke bliver sådan egentlig lyserød, men det sorte på snuden, det forsvinder ligesom med tiden. Og det har noget at gøre med, at cellerne stille og roligt mister pigment gennem tiden. Og det er ikke en tilstand, som hvalpe er født med. Så findes der et hav af andre sygdomme, hvor at der kan opstå alt muligt, som kan give spor hvor som helst i huden, og tit så vil det så være koblet med, at der er andre tegn på sygdom. Så selvfølgelig er det ikke en garanti for, at lige specifikt den her hvalp ikke har et eller andet, der kun lige viser sig på snuden, men det er usandsynligt, at det ligesom er det, der er det store problem med den her hvalp, og det er sandsynligvis bare ren og skær tilfældighed i den måde, at pigmentpletterne har sat sig på lige præcis den hvalp. Det kan selvfølgelig give en udfordring, hvis solen den skinner skarp, som den gør i dag, at så kan den blive solskoldet der, hvor der mangler pels, og hvor at huden mangler pigment. Og det kan være nødvendigt at tænke solcreme ind i det, for at undgå, at der kommer nogle skader på den front. Men det er som udgangspunkt ikke noget, du behøver at være bekymret for.